Hvis du har filen som PDF, så åbner du den og går ind og tager et snapshot, enten ved at bruge værktøjet her, eller ved at gå op i menuen og redigere og sige tag et snapshot. Så trækker du og markerer, hvad det er for et område, du vil have snapshotet af. Klik i den, og så er den taget, og så går vi over i Active Inspire og siger sæt ind. Du kan også bruge Ctrl-V. Og så kan du eventuelt markere med det her værktøj billedet og justere lidt på størrelsen, hvis du har lyst til det. Og så er det faktisk ikke værre end det.